Hi, isin nartok. Tellimang ng normat akusak at lartikak. Bisan na tulso sa niyo tiyot asin masikot pagkata si tinarit hingat sa tisawod. Tasa ni trao tiyosin kronit ay wisloid akong rasin napot. Magitinami pagkata ako sa kuit, sutin-sutin nimot ako. It's asasawad. At lakat si tinarulo afata hingat sa narani makita si maguit siya nakfin kasatit. Tasa malukin ang na ako. Cho asinganit hingat sa tisawod. Alagat tinak napat, sutin sutin nimut, isa masyak simasut, akong nani, ako isut, nilna ako siya sa wagot. Akamatlo, tusas kontroit imasimanisa, binga ako sa kamat. Isa masya tasak tol ko na kapok, at lalaki aslo nilo, isa masyak tukasin na ako. Damatiyo, tuko nit, inuit, inaklo tislit, isla suyo kafiyanot, tiliumot, inaklakit tasapot. Tama sillu tillu nunatsinni inuit innarluutillit aduarissaarnerunissaannut iliusaqaqataassaatit aqqusaaq aallartippoq isiinnarluarina peqataalluarinalu Sapatip akunnerasi tamaserikatappoq unnummullu allakaatittinermi aqqusaartussarput maani peqatigaara neriuppuullu ilissi isiginnartusi aamma peqataalluarumartusi allakaatittinitsinni aqqusaartorput annerusumik sammisussaawarput ilissilu inuttaanut apeqquteqarusukkussi Facebookimi quppernerput aqqusaaq coin air tv iserfigeraarluu peqataasinnaawusi allakaatittinitsinni videonik quyanartunik nuannersunillu takusaqartassaagut аллагаатитинерлу нааммассилерпат аққусаарторпут сукисаарсаартилаарумаарпарпут аққусаа аллартиппоқ исигиннаарлуараси пеқатааллуарисилу аққусаарторпуллу маани аллагаатитиуссуатсинеэқатигатсигу исумақарпунга тигиллуаққуунассайппут нарсармиоқ нууминаёқалерсимасоқ ақпаттартоқ тигиллуаққусиюк ким Ringsted Godfredsen. Høj nå. Det må så. Høj nå. Det er for tid. Kim det må så. Høj nå. Høj nå, du fisker for lidt siden af tid. Svøm det så. Jeg kunne nok undgå det lige så, som vi lagt du sagde tidligt. Man skal ikke lade mig om, at jeg lader på tid. Inu pasyon na lungi lahat. Kasi nung nakasuwa ang lahat ito, imin ilisakit ka ngayon ka nung ilisakit takpin. Tapos, naruwa tulad o kasalatang kasi yan, o katapong naksam ino ng matulong ha, nunod ko yung taani, kiral nun han. Tapos, apag kusak pasyo, sakong makarotap. Tapos, isek kun ang lahat, sabating na naging ul. Kiral yung nakasot, o kulutuwa, apag isipu, nanokaka. So, kimimut inulluaqqusorusukkussi apeqqutissaqaarsiluunniit Facebookimi quppernerput piaqeqqavoq aallakaatitsin sammilarumarput aperluarisiyuk. Kim Ringsted Godfredsen. Det ser i juni 27 i nogle år som året, 1966. Kimme, er sin ikke næst sammen i går til? Er sin det går til, der så gør jeg lukke på ud? Er lagt til, når jeg har det ligesom meget på ud? I mig er lagt til, når jeg har lagt det til, der går gør jeg lade sig ud, gik god nok så sig. Gik god i sig. Det er nu de har lagt på ud, Kirstine med til dig. Der er jo ikke sådan, at jeg har lagt der i, er lagt til fire til, nu kan jeg lagt på ud. Jeg måske løbe noget, hvordan jeg kunne tage i. Der var Eskild. Godfredsen, Sjøndtokrupper, eller noget dem. Der er en anden, der var Tore Godfredsen. Der må man nok samme job. Og der er der, jeg rundt dem en unge op. Når så ikke. Ah, okay. Det er godt. Kimme, med rand og karriere til, og jeg er rent, der går glas, og det er jo, at der er det en anden lille. Iskilde, det er Sjøndtokrupper. En anden søl er unge, eller hvad? En anden søl er unge, så sjov. Nå samme på. Nå samme på. Men jeg siger, nabo. Anan undum fisterier på Akosarium. Nå, okay. Er yngre da? Det kunne ikke tog sig, hva? Er yngre da? Der var man kan også akkurat sådan noget. Tog ikke den, at du slår ellers op, men er yngre slår nok på.
има тоқ илақуттати аюкуа ап киккунукуа уку коогин аруунартуссоорлу тас иа коогиннаавгу кевин кристиан кики тау кристина нудиара кая уангер тас ата тоқусаамат илисиарторлута э куаннерсоор ап анеэрат исиккивингаарми таамаллан қиторнақарпут аюкуа киккунукуа тас ангиуллит аюкуа қиторнакка ангиуллерсаривара э мия Tavan madu, ritaru, tatjar. Da nukarlersart an ilegiva kristia. Le inna kunnekasinna nukarlersa kungusma. Ai nukket ilisarnarluarpa amma. Ja, nukket is nukatuarivara. Musiknarsami. Katengutsi mahtuus. Medraagallarit ta illaamma sorunami ukiorsiortarsimagutit. Medraanin una asitakusassarput ukiorsiortut as aluternarpo Ja tässä niin joku mekaan sinisispauka. Kamsapauk, että siis että tänne kuin se okotte pyrsyys. Tämä mä iperan päivän jossimassa oik ukionaan atol. Että siis en okottu niin kuin niin, mä okkuin noudan ikäriaut aina nukkettu nukkettu essersi. Unä, sumiin nassa on vapaitsi vielä okkaiga. Tässä nassa, mutta pikän äkisliit säästöjit, avam säästöt, niin kohdavuut. Innovationen kaguanga kalsa kahattapu. Siu tuunen mai. Itto tam ilinen sort isoma kanaktoru siu nakto. Yeah. Ainut eku akput. Ätäsi muki o kahtutit. Siu so kahtoru noin esimi. Täs ajaga kacit to. Tässen suotte pyrissu bunga. Tää tässen tässä ma. Ätäsi tätä kammalni kohlun esikismissa. Täs itto qartorullartillu ittoqangaatsiarpasikka una asitulliatakusassarput ittull angalaartusit angalaartut assilisimagunarpaat tas ittu ittuga assilinerm nuannarisaqartupilussuugami assertassuu taamam assertassuul allanaa takusileqarsinnaagaluarpum kisian assileqqissaarsimavaan aan angalanguasaartugu arfininngornerm ullaak maasorfanniarluta sorfanniaraangat ittuma иллаатигисараттаатаарамин қоортуаққам униоқаттаартин сорпорпассуи нуаннерс сақ имаат атортарпор таамат пиниалуллут ангалаараангат аамкингунеқарлуарсимарпасиккалуа имаа сорфарниаангас униортаралуарлутит уллилаан илуатсисимагунарпат иммаам сорфаангиккалуартуна аситуллиатакусассарпу тасса оқалуттуассартарпу аама аамтас уан пеннарама буис аан пеннартаара тау ниақорнаарсум нигиуккул анааниккул пилаккиарпу қаамасарпаа тааманик нигиу икуффатситсигаарам имма сиссам налораарлун нигиук тамармик таамаалиор пеннартоорт ангуттамин ангутаққутимин канорлимаам пууинаассиматигиссава таамааллун меэраллуни перуяртулерлуни сорунамаам икингутит инитусарсимассаюннарсиммата Tämällä tuossaan angelisellä simoisi, tämä on simallusi. Idän, tässä nähdään, että kuusannikku tuotannutin, että tuotannut näin ukiota määvis laiskuudattannus. Tautestaan laiskuudattan, ja minä suomalainen on nopeat tasannikku, ja se vaatikin näin tässä perengi tappu, että tuotannut näin oppu, kisien soppapessuun, missä se kattapu, ja kassiaksukuun. Kuin akarun jahkattuut. Sen nelungi kroppa se vaatii lippesyi. Tämä maassa tikisossa on akarun jannissa, mutta on niin jatsi pysäkin kroppa. Sen meidän rastu nimam. Akarun jahtaisi myös ajattoksi diäisi akarun maa. Siis esiusi, esiusi kaupa amma. Idin jahtaisi se olisi saksi ajat. Nämä on tunnut niip sipu. Tämä on sen itse niip uuri. Tämä on sipu nelungilla. Mä sekin naakissa apsuuri epäisin. Pidätkö pulssiusin isin nainen Imaa minne kuulaa. Imaa minne kokeilla
I mat franki formlinger til sårende gode op på assessor til sårende gode kunstnere i år. Det er meget lært. Kimmi, i dag til jo om og gør sig det op på, at sige du lige, at det kunne sætte sig på. Lad os gå nu nok som, nu er den nok bare. Så må der være, der må jeg sige, det kunne sætte sig på. Og gør sig det der. Det er i dag, giv fang i sæson, du nu nok tager på, om sårende om, at jeg går i mig selv, der måtte jeg gøre det ranget. Der var, nu er nok sådan der i sammen, der måtte gå i dag, nemminder sin nætter i at den nok, og så er man, i den hjerte, du skal sige, at det er med, at du har ret til, at det er det, der måtte jeg gøre det. Nu er nok så jeg også. Jeg er andre med mig, der må gå bingot til til min dunne, til min i sags jeg sagt det. Du må ikke komme til mig, som skulle jeg risak, skulle fige hvad det er. Der har mig på. Der går jeg godt der en tog den i dag. 17 i munden, som er lidt lugu, er gå et. Det er ingen klar over på. Giver mig der, der går 15.000 kroner og nok man er gået så vej, der er der lugu risi. Facebook gik du til at søge en episode med din navigator lyd. I dag er det godt. Går jeg nok til at lytte til dig, nok til at tage Alle gør det til gang, at dem i den gode sjak kunne lade dig gøre det. Ikke i valu, det kunne så godt fyre sig på godt. Der går på et andet mahluk, når vi når minne og lytter til episode. Facebook gik du til at søge episode, som vi lytter og kan røre det. Ikke i valu, kan du med dig være undnok mændene, ikke at du kan så godt bedt. Og gå ind og grønner. Så sjovt. Med græn. Ana halagut silarsuun imma meraqtaasinarlunga iqqarsartunga anuisaqattaangaaramillumeaqqat so appartaaravin o no so appartaangkaluarlun imma surrogate iqqarsaatigi sorosuna surrogate so naatutitsilluni uanaartunanga no isumaarlun tak meraagallagat soro Soro. Soro. Sorka. Naa, mi tän tänään utokkaavallaassa tän no go. Tän tän no go. Kai mä kalli espanjaksi sortailu. Kra. Mä kalli flamenco. Ulla. Sortsi kolut ilkkarianna. Mä kalli amila. Ne lukkaasun am so mä tottu flamenco tottu. Ulla. Tällin potlifteruin. Kan jag köpa sågelvar? Vad gillar du så mycket? Ja. Så jag kan säga att för sig kring en lång utlugit, må en miljon missar ni på. Att det som är så att ni och några tusen missar ni, madam, jag kan bara säga. Kan ni och några tusen? Hallå Billy. Hi. Kallus. Du sen tar man lite mer ro och så minga ni. Kassatungen OnlyFans är så nollig. Såna? OnlyFans. Så när man har sagt det, när så alla är som är sån att de ska ta slunga, att de ska ta slunga, då är vi sagt lo, att de ska komma, då att de ska kunna gå ut det, att de ska ta gå på, att de ska gå sin långa ta på, då att de ska slunga, det är så. När man har sagt det slunga. Då så att det ska kunna vara det så alla är ensamma så imat du med dock att inget så kan jag alla är ensamma amma så amma så då mamma nu nåt och så nu tittar
Kimmi, ingat tak kau yang ada? Aku even nuan nak bersakat tak kau sebab aku nak tulis entik kopi kemar perut. Ina usut tuan tu kau aktor nanti masuk sembilan sewak pun. Makam tu pun nak tersuun engi keluar kisian melayang kau tulis akpat telak si magu nak put. Kasi nuker kau tulis akpat telak pun. Terus imma kori Charles Duka. When asim si utam tak kau sesetin imma terus dapat uki kena kau nak put dah. 14 ukio qappun guani taw tus sabasin un appaqataallun unammersuaqataavunga taw kemmassuum sipup eqqaamaqqissar magu sianerfigua aperaluqangaava sunor susuqarp taw tassan normusriingerpunga taw tassan oqaatigineqarsinnaa imma appattartut aallartipp aallartipput tassan inna ikinneqarp Tak kuam sebatit lam kasih ya cawu susun lam tu sekarang sebatit inersi masuk, pernah nombor tiga orang semua tu. Nih nona fiye sini. Ya. Tahu kuah sih nua nersor sud. Ima ersi nengah sih nas nelut sud. Ima cawu kasih suci tersungai yuna. Tahu kuah. Atau aku sih kuah mak inu nua nersor papa sud. Irengui ayah arah tumpel ozan iku pun. Sen. Esi izin nasi kimi tokap. Ya. Ukur kamu pesuak sudut seluruh non mesek ida kesaktik ida sudut ida put damam kebiasa tu ada anak sok pesuak kasus amat sesak. Aing ida sana kacit imaru nama aku ida sana eset esok nama nuenok pokok ida sok yang kena waktu. Iya terus kau tomion nama iway iwan awis tu bawa tomiku melas asas tu tu kau tomion cingin kuri. Kakotte muka saya, tama, am kakotte muka person, ikut ngutus kapung. Enerungi sekarang dengan menemui taniku saya. Tapi sekarang di budget, am kakotte mi, am kakotte mi menemui si magu nafsu sih. Tersana kakotte menemui ayah sasut wani. Kisian tes ukiut person kakotte mi ayu gafi magu. Kiai memus anggota tak iru tersana kaster. Tersana ini aku takut, akhirnya iru cingit copet. Suksesnya wak amma, ini ni afi kan? Ab, terus dah makan. Kimi merana katon ku cium masuk inositunin ku akbat tak tu nih, am ini tu ngacam inonin amma dem suli ulumikut. Una esok akbat tak tu am Facebook kimi masih tadi ni ku akbut atau tuan nak pasi pok. Kakok tu mi, wen inosin aku dah laksma susu katon nih. Terus kakok Am aku suka sangat mik kakot tu mesti baca lam apa cuci sabut am coach kerja cari macam sisa kata am aku suka sabut asal nak entah terus apa kiat pun awan ni kakot terus ok sesuatu apa sung terusan am ayuh guys macam apa tak tu ni am ima inosud ni ni am ilu aku cuci sakta esing itu kulit dalam si mabut nak cuci kisah okalus senangi kalau tu mana cuci kisah ini ni anis tim kan ayuh kalau waktu tu Atau akan cuci cuci sorter tu, pasti saksi orang sebab Austria itu, itu dah mungkin cuci sorter ayat ilasi mengilat.
kisien ni unasi tak kau yau cikgu, okan itu tua lagi yau. Terus, ada Western Dorf ini Österreich ini, terus ada orang cik Tyskia tak tu, Tysk studia rejser simpelthen. Da u tyskerne er jo ret tyskere, der er tyskis. Når så mig en nat stav, da går jeg dem, en anden var ram, en anden næstligere nogen. Interviewer til mig var en, kan du måske sige, hvordan er det gået? Da er det Europa gæste på på det sene. Da er når du er ikke usle der nok i sag uden et udstrækning. Og når på ud, binder på ud, når du går hat, når du tager og når jeg sig, er det sjovt, du bare sådan. Du bare sådan topper på sig, og man slår ud nu kun fisk til os. Hej. Nu er det simpelthen så gammel den. Ja. Akpetter du, kigger jeg, altså du akpetter også sådan noget, så på sidste år sådan akpetter du, når man misser det der fisk, så akpetter sådan noget til sig, så kan der jo sådan noget til at lave sådan noget, men langt nemt det, så jeg kan dem nu det sådan besat den, og nu den begynder sådan noget. Og nu er så kan I bare tage sig så, kig kun nu går jeg så godt over en summe jo, ne? Man er til mig, kigger jeg mærket over 1991 summe. Der var det sådan, at Morten Jørgen Halmann om et ting op på, og et tog op på, 50 km ret der. Ja. Der var nummer 3 op på Hans Lars Møller, det legende. Nu kan der sådan en lang anden slag ind op på en, ind i Sissimann i går. Ja. Der var en meget uden, det snækket sig bag jævn, og nemlig sagt det ud, ingen slags sådan uden berettet af. Ja. Nu er den ikke så gammel. Kimmi, det så det som fire signaler når den 90 sekunder op på den der det vi må jo til at sørge for at den ikke går nu når sådan besat den går når Europa besat den går når vi kan få i sørge for at sit der går om ingen slags til andre og kan du sørge for at under sig udtage det snumme og det kunne række sig nu 10,5 kilometer og du tit er på du tit det så befisser 31 minutter 33 sekunder til du op på sin måde ja ret sig i vel 10 kilometer risager vi når du nok går derop, det går til at sige mig, 29 minutter siden jeg lagt. 55. Hvad siger? 29.55. 29.55. Det er halv timing af så. I mig, dog, halv time siden jeg lagt, det er 20 km, hvis jeg sukker til at lukke op og sige mig. Eller sukker, så siger. Ja. Det er sådan form, ikke så søvende. Der er mig op og sige, top form, jeg bare siger, at nu ikke siger, at du har angelt lønne, det er sammen, at du retter sig op og sige, der er man ikke. Nu er jeg sådan, altså okay. Der er nu mere end et år i Japan, men så mere, nej? Det er Kastlund er landsholdet i dag er 1994, som Japan er mere at det. Stafet er at det. Ikke den stafet? Ja. Det er 5 km op, og i dag 10 km op, der i dag 12 km op. Det er i maraton er der, så stafet er på op. Af Kvarsø. I dag 10 km, i dag 5 km. Ja. Så du ser stafet så langt, ja, 20 km er vi der med. Ja. Der er under i mig, der så under en union, der er der med at gå, hvis at den under til vinteren i øjen, en union, der er ud til tit. Ja, det er sådan landsholden, en union, det er under mig, der er så sådan også, resten af landsholden. Der er dønne synd, det kunne sådan også, Rønner, dem er med Robert Kiplakat Andersen, det er jo Afrika, ja. Hej. Altså er jo Afrika, det er jo, der er en union. Nu er det top form. Apparatet var akkurat dem. Unne at sige det var bare bare kusudertungen. Kastimer, hvor kan du sige det som? Unne 2 timer 27 minutter. Altså, det er samme sukker ganget. Det er 17 km i timen per år. Ja, ja. Det var det. Og hvad siger du om New York Marathon? Sukker nok to sange i kroppen. Der er ikke sådan. Der er man ikke formig i svarer. Engelsk salop. Akpat tato juga bilam ikut ngusi tato taksi masyarakat unai situ lingkut ayunak Johnny yes kamu so sebab dekini nak ikut lam ilaga kamu pa apa kerja tu dan makim langan ni unai miatan ni nara nabi pasal apa atau kamu rasa am tenis ilaga wap. Hold lidt du siger asse rakpusi Sparta hold Sparta tafit Holmen Kolden stafit 2000. Yes det er uden
Sparta siuslum maasuni Holmkoll stafitsim nogim uslum ajugaavo. Uendekusin avos stafitsapput. I dag 5 kilometer, i dag 1500 meter opput, i dag 400 meter opput, i dag sida. Der var Holmkoll kabianingan ammo oppe på 1500 meter. Verdensrekord til det i går. Ammut nummer 2 af 4 år. Asha. Ammu inden. Ammu akbatlu nam. Ammu sikker. Det er stærmere, du så maratonen, det er 4,2 kilometer. Akbatsageren stafitsalten, det er hold i ullunni. Ja, altså ikke nok bare, at hold i endnu 100 år. Det er 4,2. Der er du gennem. Det er nok lige om nok på. Nå, men på det er sæt der. Nå, okay. Det er det. Akbatsageren stafitsalten. Ja. Kisja imam mal der også ret tæt med kua, amat det så er det der sådan. Ja, det kisja nu når stafet så imig kua lige kom hold med en kort, imt der man nemmen er det igen. Stafet når du har kast kilometer så kast kammen gider. Ah, okay. Der er så ret du sødt i nu der sådan. Ja, der okay. Kimmer du slu så slu. Utrofiert kisja nu når passer kart, det kisja uden uretid kan så sødt imod isimisserten akuit, så lige ingen lammet, giver mig der der går 15.000 kroner uden nok man russer vej. At det gør til tidligt der meget, så i sin nattartud video lige der går så ret der der video lige nu der går så gerne sådan tin berør for sager på ud. I lige sin næste video så kan du spørge for sager Facebook, giver mig rupper nok på akusak koin er TV i magalunit e-mail på ud akusak er jo så koin er nægget gil video lige sin ikke nu er nok sådan ikke koin nok til den næste video fik sat lige. Facebook kan godt lide videoen ikke, når du synes, at du går med, der går det kun lade sig være godt. Videoen siger lidt, der går så sagt når du synes, at du er med, og rejser til den rejse med hår. Krigen lander mig, ferie mig. Nu nakker vi sødt unge år, og kan lytte lidt ramme. Videoen med, når du synes, at man kreder es ikke, men ikke som ingen nyt. Videoen, der går lade rejse til. Så der var hun der, så det der var du. Så der var det. I ligesom når man det skal gå der og tage på, der skal gå jeg og sige, hvis vi kan være ordentlige. Det står mig gennem. Jeg kunne have også video, men video der kunne sætte op bare i morges og tage den aksel med mig. Juli frokost til mig er ikke så seriøst, der slår sort ud. Video med næste sæson. Anna Petersen Eskildsen og børnene vil mindre end en. Næste uge sagde, at det kunne lave jer til. Videoet næste uge sagde, at nu er nok bare klar og ret. I lige sidde, at næste uge sagde, at du kunne se Facebook-gittende berger for sang, at du klarer nær i sig. Videoet nu slukker jeg nær i svar. Og ret til at klare os bare nu 17-17 mod SMS. Akko 1 unimmet. Der er meget sit lønne akku 2, og tak til Bok, der går med 15.000 tænding i mig akku 1, i mig sin navn, ikke går dit, hvis jeg mister lorene. Kim, ingen tak til dig, Facebook, Kim, er sit ikke kun i god akku 1, det sender du alt det, du kan i god akku. Der er en isomar på, i så fire år til, alt det simmer sig ud, at du er nær også bare. At kvæles at gå i Larsen Lundblad, alt det simmer ord. Kim, med retlunger lige nu er nær dårlig sager. Men ligger syv i sår. Nu er nært og ridser gummi med lidt der er tigget. 2019 med Berlin halvmaraton med sit rarpare nærmest sit lukkende. Og gjør man næppinger så røg halvmaraton imod bedre deres samarbejde den magge med. Med sig godt. Sunger jeg sig lidt der unge. I nu siger han som ikke at kvæles at gå i Larsen Lundbladet. Det er dog højt. Dog højt. Kan du ikke der med det? Men ligger syv i lønne i nogen tid. Nu er nært bare. Sam. Kisiming i dag. Så det besøg der med røget ud til rastet uden en natter. Ja. Han fik går ikke gavet. Arbejder der med teknik, det er ingen af sit tapper. Arbejder der med så kunne de sige, at han har lagt ud. Ja, ja. At kunne det, at kunne det Larsen Lundblad, arbejder der med sig, han kan sige at bakke ud. Ja, det skal til at stå 63,3 kilometer i sang. Han er meget tomping af sin. Ja, all right. Det bliver i mig, der går her til. Nu kan Otto Geisler alt det sige mig om. Asiliok amma koyanak nuka ortu gaisla imma asilisok amma koyanak nuka ortu gaisla ab koyanak lu ya emma lakati lasma facebook ini akha una
Uyu Petersen nummi og allasima og. Hallo Kim. Hallo. Hej. Marco Leipart, Akbalsamak Aliana Putit. Marco Nelungiliu. Yes, Marco Akbalsakkesipirussuo. Suisarsuoraangam okilasupirussuusarpo. Akkamasarpa formiisarutoram. Tamat aasartarniku. Inuusuttut imma ilat. Ja. Kimmi aperinarlik soruna akpanne. Imma kanoruna. Allorjarfigine paatut isiginikuugakku inuttu. Taavaram soran imma aasartartuusimasinnaaruarpa malun langannertar. Langannertarpun kisian kisian so qaffasissumi. Ja. Taa soranam ukkoraatarpaa so aasartar. Kunna prosentim allussimang innere imma massak. Det var pulim. Nå. Imma så tartungorsimassaalorput Liverpool ha. Ja. Ajungillunnarpu. Facebook kimi allassimasu nuannerpallaqa uterfiqqikkumaarpagut allakaatitsinerm ingerlalluala ingerlalluarnerani. Tusmassakkut angusatit ullumikkullu inuuneq eqqartulaartussaawarpu. Imma imaillaartarsinaawaa. Akpattartungorsimangitsuusuugui ha. Ja ja ja. Kimmi angusarpassuit ilarivaatassa medaljannannere Danmarks mesterskabet, Europamesterskabet, Europacupet, allallu assinta kusaqalaassau aun siullert 3000 meterin arpattuni ajugaasimasutit auna kultinnallutit aputtutit. Ja DM 2000 timi treningslejr qammerlut. Med Sydafrika dag Ingerland DM og Jartorpunga tassani makkarinariwak unammisak uani. Ja, du lærer om de emme, hvis jeg i så godt du minder om langt, 500 meter. Da når vi også så opkasten, så er han sådan lidt, at jeg er 80 meter inden, og du kunne så om ugen. 500 meter i mulighed, og en sylvin næsten. Det er guld til rødækkaderen i guld. Du binder det bare. Det er nogen, der sagde, at du bare ikke bliver så, at det kunne tage dig. Kan du ikke dame, at du bliver sådan i guld til, der misser der kunne sådan noget som man lidt eller meter i ugen eller lagt ud lidt meter i ugen 300 det er det man også sagt på 300 det er lidt nemt det så ja der er man jo når så du tænker dig den max mister skal vi mig i Europa Cup imod er jo når man i så meget der er så lige at det så 100 meter op på simon det er sådan lige det er sådan lige Europa Cup besat den op på Sparta klubber og Sparta der gør det også klubber om det sendes Europa Cup dem vi satte den godt. Sparta klub den sunane. Så Atletik klubber resten af den bliver tænder på masser ind i sidste måned. Okay. Der var der sidste år en 15 meter op unge kan man da til op 5000 meter op og der er forhindringer på at i dag spydkast så. Der var point inden nyt så der. Der var deres klubbit og gå Belgien jo Belgien er på uani i lige i simme. Der er Spanien i og Portugal i og tigger op på. Der er det sådan et rafum og nemme jo arab på. Der er det uagtsen af sin nordlige Sparta sin nordlige nemme. Bingo er der sådan et imag og lande et tom krig og gange eller Sparta Spartacus. Ja ja ja. Begynd imag der er også masser. Imag en kulde godt sådan at sådan at der må kunne ingen. Imag der også masser. Olympiade du bare er et dog. Imag hold lige gang i nogle dage. Der var også besøg i Englandsbud, og gør du i Englandsnæren om den maksimiste skabe rammer på sit M50, det er angudtid 50 i lederen, ikke du rettigere løbet, og den måske var nogle egen sølge på det, om rigtig lidt nok på sit budt. Ja, han binger sig om i Oslo. Nej, nej, lidt på sin i sådan, ja, Sivlien, ja. Sivlien, ja. Så mye, ja. Ulrich i ham, Sverige, med. Rettigere, når han blev sat den gang, at langt han nem. Ja. Berede af, det er sådan, det var det. Jeg kunne tage 50 steder, og jeg kunne 10 kilometer under en yoga-avung. Ja. Klassisk. Bidt lov i sort. Kan vi da med, at jeg har rettet lønne, eller i nogen sådan dumme udløb til deres 14, og jeg har rettet til 80 mille. Og på det løb. Da med, at jeg har rettet lønne, så er det i lønne, bing af til rettet til sig. Så er det rettet til sig, og man er bing af til dig, da med, at jeg har rettet til sig. Bing af til rettet, så Bingarter kisser selv, når man er tændt så. Bimor og tv selv. I må dog ikke,
ayarna viangila tamang isanerpunguan son na pare association ayarpung nomo it angorisuarlu pisarpung eqqasan ayarpung ayungil peqataagam ulummiartussagaangam ulummiartussagaangam ayugaarusul ayugaayartorlunga peqataasa inuppassuimmaila tussami malitaqarlutik torrayisaqarlutik assersuutialu illit maligissuilluarputit makkuimma ilittulli arlaatsuut ilerusuttut una amerlasuut ila kayummissuser takkuttartor ingerlaqqillunilu motivasiuni taanna ilqaner aqunniartarpiu тэс мотивациуним ангинерпаатаривааат оқартарамаа мақавасунгиссаан аамақагуу имаангил имаа уллумик фрэром я айорнавиангила тэс има има паасиллу мотивациун иммаа писариақангила аалиангерсиман аалиангерсимаққиссаатаяқарпо аалиангерсимагуит унаммисартунгорниарлутит сумуллууни налуссангила Okey qulis ugisassaatit ullu attamaas. Qanerluun takkuvat takkuvat. Kimmi ingerlaqqittussaavugut kisa ilangutassiamam takusaqaqqaalaartussaagatta. Tassa allakaatitsinat tamaasa ilangutassiaqqulequtalik terlinga takusaratsigu. Ikingutigit sumiffini assiingitsuninaapinnerat annissueqatiginnerat quyanarsinnaaso eqqarsarnartit eqqarsartitilaarsinnaasartorlu. Кигуллэрмик нуаннерпаллаақиммата уллумиккуми таава тааккунгуит канэ эққартуиссаппат. Ума. Такуссуа. Инуикакку кананииттут. Тамааса паянгоамиа таатсимитунингутти нуаннааялланнери такуини. Такуа. Аккутитсинни мисаккут. Мишакуя уллумиккут нингоэрпоқ фебруари Мишакукку тамаммик атуккилаангамиппу Ила налингиннаасунгоқиппу инуунера уанга инуунерануанна утуттоориратта фистеруссуориратта мишакку атуккилассаатеқарпи уурими атукки Утерти тасса тамарми исининарсиллути аамами оқилиникуунгами илаа тааккуаракаси кигуллэрми акилеккунеқарту акилерэракки инуунераақаққиппу иллиллу атуккарникууллун кися тааккуаммаа қаамаси туллиания таа ак таарсэрсиннаа эмэри таа фибруанаатсигисо иля фибруан фибруан намнаа наллиуттарту тааккуаилаа ашаама нунатсинни уана қасаалерам пиниартунгуссаллугила Нами. Алисарпиниартор тассами тааматут кифаангиссисақарниассангама. Нами. Кифаангиссисақарниассангама. Кисиасуна тамаа пиниангас киллерсуа канарилллума уаалу тасса киллерсуан налуллума силлиуссарама пиниа пиниа. Сикриниртаравиммаама тас киллер. Таарсеқинерама тилликкума тасами. Уасоорлу пиниартунгоралаама алисартунгоралаа писариақартингилара пиниарнорма аллаартақ аллаартасиниарсарисалималуга аллаартартарнер. Ассаангиннами нунанниуанга уумасу тамаассууллуунни пин илунги. Тусуму уаамму тааммунни перуйорторпуга. Кисиянни? Кисиан тагатагартариақаратта. Калааллиннуаанни аллаффеқарфиссуармиангинерпаами нунақарпуумассаккут. Аллаффеқарфиссуарми. Канаутус. Аллаффеқарфимааниамерланерпаа юппунуу. Аммамиа юнгилаа.
Kimmi, tsertingek nuannerpallaa qaaleqqartugaam quyanartarput. Assinik assut takutilassaqangaatsiaravit ukua uterfiiqqilaarusuppakka illit assitit ukua arpannermi uan takusassitsin 5 km arpannermi peqataasutit. Atsangwa asiuterteqilaartu pukaalinuk maluginialerlu taakkuuk pukaalisuut. Aa tas pinnattaagut pinnattaa yummulluinnerpa. Kimmi assinuannerpallaaqaat assinul quyanaruissuu assiuterpassuaqartut paasivara imaallaat. Immiussaateqarpuama allanik taakkuaa allatiugam takunerarsinnaapput. Uan pivallaassanngilagut aama tassuunngua sukisaarsaalaartussaattaan assut im 50 aqqusaa. Киллиттуссаарпу кисиан укуа фейсбуккин куппернитсин алланникут илин инуллуаққусисут нуаннерсортақарпасилаариармата қимерлоу қилаассавгут фейсбуккитсинут исеққериарутта Hello Kim ақпаттартуникина нуаннартораюк нуаннарторинеқарсимассаатит аама налунгилиу киаап инуссиарнерсуми Karen Brandt нуаннарторивва Dominic Olympia, is in Nashua, Carl Lewis.
4, 3, 2, 1, Uliputit. Ej, Mila. Ja. Det kunne også så meget. 470 meter. Kak. Ugunen at det gør sin sukke nok bare sige mig så 400 foran i går. Det er så meget klart nok noget som gitter. Sukke der du eller har du igen i mig dog mig på tid. Sukke der nu eller andet 470 meter gitter på kak. Nå. Kak sukke nu i mig kisja under aktim am ing alat alat. Udah isu mana ni kau pergi sampai siluet itu apa? Kami uang am dah mending tak susah. Kamu sob M halts sob pun lah. M halts, no ya. Ukur sih no dah susi macam apa? Ima kiri M. Aku sangat mister skap. Ya. Ayo ni lah. Ya. Dah uang ni. Kesan aku tu ibu ibu ni tu kisah sebagus. Travis kunci bap ingat tenar ni. Kami ni atlet kat Suli sudah kisah saya akan saya nak suci. Okay. Wen pingap so nama hal yang tuan ni kuat tu, nama nak orang ni kau. Ama tu niut ilang mutlu itu. Ibu saya masih kisah saya akan saya nak suci. Travis kun ingat dengan Kim Ringsted godt for sin. Akusak M Haltris. Travis kun tid. 3, 2, 1. Dagen lah. Ja, så kun tid lidt. Så kunne du se ud til at gå lidt, og jeg gik klar på det. Jeg fandt gik det på det, nu kan jeg se noget på det. Jeg gik til nødt, og jeg sød. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Det ser du. Kækkej. Ejen på hjulet. Så dumt. Gang i borger nok besøgt. Et præcist ud, det er nok sagt, du lader ned ud. Forrørt ud, i borger sig mig ud, det gik gang. 30 sekunder i lønne. Am og jo lønne, eller? Ja, hva? Det smager sig godt, 500 år, 10 point i gildt gav ud. Det er godt. Am den gang? Gældig røg, jeg ikke sagt, 512 point i gildt gav ud. Jeg kan tænke 500 tiden i går. Lisa, 478'erne i går. Og gør på Godalerput. Og Randers i Navnga. Immigrært, ja. I dag immigrært under et, når Søla sang i siden nært under et. Des under, man skal give det for put. Og sagt, og gør på en gang ud, og kan over at du sagde vej. Apple tog under. 75 meter point i Nælder Rappo. Karokto i Lortlok, 55 meter point. Kornokto i Lortlok, 4 meter point. Karokto i Lortlok. 25 meter point, rinder dog til slagter, 5 meter point. Der går over, der er en gildt lidt pointen ikke nælder rammer ved engel. Kimmi, top 1 ting hos særligt, at der er sin ord, rinder dem over gud i Magalun i Lortløvende Rolamak. De siger, kan nu have ringet tog ud, det er jo rart dem ikke. Nummer 2 hos særligt, er gæt det jo. Akkosak, I'm 50. Yes. Okay? Ja. Vi siger nok. Jeg synes. Ej. Desselo. Gik ud luk. Det er godt. Gik ud luk i luk luk. Det er særvok. Forepoeng. I mig er buk. Gæt til lukum. 80. 550. 550 meter på ingen nab på tit. I så meget godt luk. Siger du nok til tit. Kim i. Kim. Ringsted. Godfredsen. Akkosak. Topskåren. Uani. Nummer 1 ting op på tiden. Unge mig lov, at det kommer bare til det sande. Nummer 1 ting op på tiden. Vi tager så ret, ikke gør dog den her. Ingen er sæk. Mig lov til, når du er mig, lad os sådan her ud. Jeg har jo ikke lyst til at nå. Kimmi, kan du med sige mig sådan der? Ah, nej. Kæk, kæk. I mig. Når du ser dig igen i landet, går du bare og siger godt du ses. Kigger i smålen, der er godt du ser i sengen. I mig er det nu 30 sekunder til, der må være aften, der må være du ses, når du kun er nok på sit bord. Det er godt. Nummer 1. Jeg har nået at tage ting i to bare.
сунгуисарнин илагин нассагалуарпа а илла имма акау кисиманерулаарсин малуарпут аюнгила таамаасиллут имааллаами силилаарпат э номой тингорниарлут маангарсимассаат тас тан майндсет эггарсартарас пигисимаак тас кисиан инга сунгуисартаариаккарпа э арсааканарса аёрулуган кисе кэккануунгааппат кимми унати торфингуак ниллуйуитсо имерниллэртума торнаарсимаау имаан қалаттума тис ангерлаатииннассаа писсаривэн аққусаапилисарнаатааник лаисаамикка киорнеқарпо амаан савик укусарто а тоена тисса кэкка сукасаар сукисаарсаақатааникуаам таамат тивилаарусуппатсии таамат қуин таамаасиллу тасса аллакаатисермаан киллинниартариақалератта э кимми қуэфигиннартариақаниссавкки а я тис сугаттаам қуин маан тагадаяарторсиннаагама аа кэренаасимагу писсангаллунга сооранамми аа э миннерунгитсум укуа асситтакуситассат ас э эққарсарнарсимаппут кана иммин исаратиссаанга э сооранама аа алларпассоорн икингутик аллат аа кымагунникут аёралуартум такутиккусуккалуарпак кисиан таак сооранама эққарсаатисуунаеруппакка таавала ананаамассак э наагатигиппу нуансарлуарпуакка нуриарам исигиннаарпоқ э каммаппассуаккалаам исигиннаартик ақагунукаппиараатиу арсартартуаққат кия иссасси унамма унаммарсуарнарма игерлаққиттуссаагуут э маартан таккутиссаақ тасса илуаттитума қалаинерла уку асси э такуутигалуиккингуллерта паат такусассагут э маан нунатсин писсартангорниутнер ассиуппут э ассикингуллиит кием нуумми 2023 я ам имакингум эққарсарнилаассаа уккиут таама амерлати тимерсортаарлу массак киллиффик аа илангутииннарлу эққаагиннарлаа тасса эрнерит эққааяк тасса аама сунгиффима аама каюмиссутсинник сунгиусаасуутит киисассинут я уутратн аа я массак унаммерсуарпугут синериамми уаарпаассуу алл пекасигалуи ким Ringsted Godfredsen Rønnersor Unnuk manna aqqusaalarsinaagit siunissima ayunginnerpaam tamas kissaappassi. Unnummullu allakaatitsinitsinni sutten sutnimut issimisserssimasuni makitaasut saqqummiutingilaarnerani kayumissaarutigilaarusuppara Facebookime quppernitsinnut allalluni nassiussillunilu videoni quyanartunik nuannersunillu nassiussisoqarsinnaammat. Taanna periarfissaq atorluarniarisiuk issimisserssimasunilu makitaasut ayakuatullinnguppagut. Аққо ит аллаллугу иссиммиссерсимасун макитаавоқ арнаарақ паттипа арнаарақ паттипа Карлсен итиллимингаанниит пиллоориссорат 15000 кроннинаппутит 1717 нимут аққуту иссиммиссерлугу э макитаасоқ тассаавоқ Мина Петерсен ааппилаттумингаанниит ааппилаттор упернавиппигисаа пиллуаритси тамасси тассаилиссимарлунгууллуси 15000 кроннинаппуси илиссилу иссиммиссерсимасуси тамасси куянаруиссуақ куявугут илиссими инуит иннарлуутиллит иллерсуисоқарфианнут тилиумут 2 кроннник тапеқатаавуси тамаанга киллинниартариақалерпуут сапаати пакуннарата туллиани исигиннаақатааққинниараси тассани кангерлуссуармиоқ Бенте Пандоро Систед маангааққусаассаақ акуннернааллуарисиук уннуммуллу куянақ